Hej og velkommen til, Hanne Christensen fra cykelstart.dk. Og i den her video, der skal vi kigge på en lygte fra Evolva. Modellen her forhandles via din MTB. Det er en 1800 lumen lygte. Modellen hedder X5. Den har i alt 6 indstillinger plus et par blinkindstillinger. Og så leveres den med et 4,2 volt batteri på 5200 mAh. Den har 3 sådan hovedindstillinger. Det her, det er laveste plus. Kan vi give det en tand mere? Vi kan give det en tand mere her. Som I kan se, så har den ikke en helt stor tendens til spotbelysning. Man giver faktisk en rimelig god spredning, og dermed også et ret godt lys, som både rækker godt og passer fint i forhold til spredning på normal single track. Så kan man tæt og slukke for de to dioder for at skabe sådan det lys, der nogle gange passer ind bedst, alt efter om man vil have meget lys i den ene eller den anden side, eller om man egentlig kan nøjes med at køre på en diode for at forlænge batteritiden. Der kommer en test på cykelstart.dk. Tak fordi du så med.